som hedder netop første division. Puh, AGF, som får en chance igen her. Og så er der en der. Det går altså stærkt i Aarhus i dag. Det er Vatsatse. Og er en vedfast bold. Redning i første omgang, men reposten bliver sparket ind. Og det er Martin Vatsatse, der scorer. Kommer helt over bagerst. Over mod Daniel Christensen. Og mulighed igen, og 2-0 til AGF. Det bliver for let i sit. Og her Vatsatse. Mulighed for hat-trick. Martin Vatsatse. Ja, det gør han. Sikker sat ind. Georgiske Martin Vatsatse har for 11 år stemplet ind i Nordic Bet Ligaen. 3 mål i dag. 4 mål i alt. Vinding. Daniel Olsen, som mister bolden for anden gang inden for et minuts tid. Daniel Christensen er herude. Andreas Laudrup igennem. Og der forsøger han. Og det brænder virkelig på. Og nu er scoring også en kendsgerning. Simon Bremer drøner med ned i feltet for at stå i sin zone. Der kommer han ikke ind i tide. Og det betyder, at AGF kommer på 4-1. Det er lige akkurat den zone, som Simon Bremer han drøner ned i. Og Jannik Storck er ude og råbe efter indføreren. Martin Jørgensen. Kurer bolden frem til Vatsatse, så er det Obik. Og den ligger altså til højrefoden. Og det er 1-0 til AGF. Det ender med en fantastisk aflevering fra Obik. Lige på træneren, okay, altså. Det er helt lige efter bogen, du, der er i feltet. Daniel Olsens indlæg ind mod Vatsatse. Godt indlæg. Martin Vatsatse til 1-0 for AGF. Klasse indlæg af Daniel Olsen ind i panden på topscoreren fra Fadensvang. Georgiske Martin Vatsatse. Med hælen tilbage til spanieren. Og Tess med indlæg ind mod Vatsatse, der er alene derinde, og ikke desto mindre for hævet. Og den går i kassen, Martin Vatsatse. Horsenspillerne er ikke enige med mig, Skatlatse. Nej, det er han ikke. Jeg tror, Horsenspillerne er godt tilfreds med den linje, der er blevet lagt til at begynde med. Kim Aabæk hælder Vatsatse fri. Nattestad kommer op på mellemhånd. Vatsatse! Stefan Petersen. Fin aflevering fra ham på tværs. Martin Vatsatse. Vatsatse også nu, der er kommet! Af Martin Vatsatse! Så kom det andet mål. De blev snydt for små 5 minutter siden. Den her er der ingen, der kan tage fra Martin Vatsatse. Daniel Christensen med indlægget. Kommer godt ind. Og klubspil. 2-2. Og det er Martin Vatsatse, der kommer ind på bænken. Mod Stefan Petersen, ikke offside, kommer ind på tværs, Vatsatse, og 1-0 til AGF, og det er Martin Vatsatse, topscoreren for Georgien, der står til igen. Kim Aabæk løfter den til Lange, der trykker af, du får ikke fat, Vatsatse, 2-0 til AGF. Læng op med, hvor meget der er lagt til dernede, ja, må det ikke, vi får i hvert fald 3 minutter. Ja, hvad så? Ligger til rette til Lange. Lange på støjbind. Og Vatsatse. Og den tæller. De får i de allerførende sekunder AGF. Udlignet til 1-1. Tess. Obik kalder på den. Obik ligger der. Vatsatse. Martin Vatsatse med aarhusiansk udligning. For tredje kamp i træk står Georgien på det rette sted. Og pander AGF tilbage i kampen om de uhyre vigtige point. Det kan være en forskel her. Christensen stikker den ind til Aabæk, der spatter i den. Vatsatse! Bøden fra Tbilisi svinger øksen og lukker festen 3-1 til AGF. Der tager et kæmpestort 9 points mileskridt mod den bedste danske fodboldrække. Petersen er en hurtig spiller, der kommer drønende afsted ind mod Vatsatse! Super åbning på anden halvleg af AGF. Martin Vatsatse støder den i kanten. Vatsatse skudder afsted igen. Han oversprinter nu, der. Vatsatse! Vatsatse! Super mål af Martin Vatsatse! Der snor sig vej igennem Lyngby-forsvaret. Og er glimrende på vej mod en rekord i AGF-regi.